Jeg har fået et dæknavn, der hedder Jan Kirchner, ikke? Og det er rimelig godt nok, selvom det lyder lidt tysk. For Kirchner, det er tysk. Det er med SCH. Og det er også okay. Men i virkeligheden, så er sådan en mand, som engang sagde noget om, behandle andre, som du gerne selv vil behandles. Da jeg var en lille knægt, og min mor ikke kunne tæske mig med hendes bøjler for hendes kjoleforretning længere, ikke? Så røg jeg bare ud af vagten, ikke? Jeg har sejlet 6 gange rundt om jorden. Dengang jeg var sømand, der var jeg ikke misbruger. Der drak jeg ikke alkohol. Det gør jeg så nu. Det kan jeg gøre for åben kamera, mand. Ja, der skål, mand. Salut, Campari. Ja, mand. Nå, problemet med mig er lidt, at jeg er blevet kastet rundt fra det ene sted til det andet. På grund af, at når jeg bliver gal, ikke, så bliver andre folk bange. Det der med at have en lejlighed, ikke? Når man har været 4,5 år på alle mulige herberger og sidde på trappen foran mændenes hjem. Jeg er blevet ved med at komme de steder, hvor alle dem, som er hjemløse, eller hvad skal man kalde det, dysfunktionelle mennesker, der har en lejlighed, men som har brug for social kontakt. Dem er jeg blevet ved med at have kontakt med, på grund af, at jeg kan ikke... Jeg dømmer ikke andre mennesker, fordi jeg ved, at alle folk de har brug for en eller anden form for accept. Og det er en af de der... Ja, nu kommer det kritiske. De der asociale modarbejdere på Mændenes Hjem og Sumpholm og hele Rytterigade og alt sådan noget. De forstår ikke rigtigt, at det er virkelige mennesker. De mest værdige mennesker, som møder en i øjenhøjde med ligeværdighed. Det er gadeplansmedarbejdere. Det er ikke alle mulige kommunalkontorer rundt omkring. Altså gadeplansmedarbejderne har den forskel, at de taler ikke ned til folk, fordi at folk er totalt på røven. Det er også noget med åndeligt og sjæleligt, at de er med. De er på. Når man flytter ind på Mændenes Hjem og Sumpholm og Hillerødgade, så er ikke alle. Altså, man skal ikke skære alle over en kamp, vel? Men nogle af medarbejderne, de har det sådan, at de ser en som... De fastholder en i en taberrolle. Okay, min mormor er den, jeg elskede mest. Hun døde dengang, det her skete. Jeg lå på hospitalet, og så var politiet så rødende, at de fortalte min mormor, at jeg havde prøvet at begå selvmord i en celle. Det havde jeg slet ikke, men jeg brændte mig ud igennem døren, mand. Jeg gad ikke at sidde i isolation for noget, jeg ikke havde gjort. Og så sagde politiet sådan noget lort til min mormor, og så lå jeg på Hvidovre Hospital med... Ja, sådan noget... Hvad er det, man kalder det? Sølvliminent, noget creme og sådan nogle poser. Så lå jeg der, og jeg var i varetægt. Så der sad en fængselsbetjent, der skulle komme ind 1 gang i timen og give mig en smøg. Og så skulle han holde smøgen for mig.